100 år har kvinder haft stemmeret. Men har stemmeret givet lige ret? Når kvinder konkurrerer på skønhed, har de så underkastet sig mandssamfundets præmisser? Det var en varm sommeraften i august 1971, hvor vi planlagde en rødstrømpeaktion mod Miss Aarhus i Tivoli Friheden. Og formålet var at gøre op mod de stivnede kønsroller, hvor kvinder skulle holde kæft og være smukke, sådan som forfatteren Vita Andersen havde beskrevet det i sine digte. Og inspirationen kom fra den amerikanske kvindebevægelse, hvor kvinder havde kastet stinkbomber ind i Miss America-konkurrencen og havde kronet et får til Miss America. Og det var også inspirationen fra USA, der gjorde, at vi kaldte det Miss Aarhus-konkurrencen, og ikke Frøken Aarhus, som det jo rigtigt hed. Kandidaterne til titlen som Miss Aarhus var unge piger, som var iført lange støvler og hotpants. Og ifølge reglerne måtte de ikke være over 18 år, de måtte ikke have børn, de måtte ikke være gift. Kort sagt, en rigtig jomfrukonkurrence for husarerne. Rødstrømperne havde t-shirts på, hvor der var billede af 5 helt almindelige kvinder, med eller uden rynker. Og sloganet på t-shirtene var, kvinder, hvorfor konkurrere på mændenes betingelser? Vi rødstrømper ankom så til Tivoli Friheden. Noget nervøse, men klar til at gå i aktion mod Miss Aarhus 1971. Og på en måde blev det en vellykket aktion. Men den kendte tv-vært Otto Leisner var konferencier, og han var lige ved at ødelægge det hele. Selv stormede jeg ikke op på friluftsscenen. Jeg var faktisk lidt genert. Men det var der gudskelov andre af rødstrømperne, der turde. De afbrød kåringen ved at synge en sang, som vi havde forberedt til lejligheden. En kampsang mod skønhedskonkurrencer, som også var blevet omdelt til publikum. Da Otto Leisner var kommet sig over forbavselsen, så tog han føringen og sagde til publikum, at han havde medbragt sit eget lille private kor til lejligheden. Det var sikkert ret professionelt gjort, og Otto havde flere s'er i ærmet. Senere samme aften nåede vi til anden del af kåringen, og der havde Otto Leisner tilføjet et eget vers til vores sang. Det var fandme frækt. Den havde vi ikke set komme, og det førte til alvorlige diskussioner i bevægelsen om, hvordan vi kunne undgå at blive mandssamfundets pauseklovne. Men der kom alligevel nogle gode virkninger ud af aktionen. Aktivisterne strømmede ind i bevægelsen, og det allerbedste var, at Miss Aarhus-konkurrencerne blev stoppet. Det holdt i 20 år, så begyndte de igen, men nu var jomfrukravet bortfaldet, og i den nye tids ånd blev kandidaterne sponsoreret af det private erhvervsliv. Aktionen mod Miss Aarhus 1971 fik et godt gennemslag i den lokale presse. Ja, Aarhus Stiftende skrev noget forbløffet, at rødstrømperne jo var kønne, og at aktivisterne selv kunne have hævdet sig i dysten. Avisen var forbavset, fordi de kønne og smarte rødstrømper ikke svarede til fordommene. Fordommene om, at kvinder, som kæmper for kvinders rettigheder, nødvendigvis må være grimme, seksualforskrækket eller ikke kunne finde en mand. I rødstrømpebevægelsen kendte vi alt til de myter, der florerede om de gamle kvindesagskvinder. Altså de kvinder, som for 100 år siden kæmpede for vores ret til at stemme. De blev kaldt pebermøer og hattedamer. Og vi rødstrømper, vi var overbevist om, at nogen sådan myter aldrig ville ramme os. For vi var de unge, de veluddannede og de smarte. Vi tog fejl. For efter rødstrømpebevægelsen, så kom der jo nye myter om, at rødstrømperne vist nok havde været nogle lesbiske mandehadere i blå overalls. Der synes at være et mønster her. Efter en kvindebevægelsesbølge æbber ud, så kommer myterne jo om de ukvindelige feminister. Og det afskrækker de nye generationer af kvinder fra at gøre oprør. Med mindre, selvfølgelig, I nægter at være de pæne piger.
piger.